DTF-teknologien er en fantastisk metode til at trykke på tekstil. For det første så giver teknologien et højere kvalitetstryk, og det betyder, at trykkene kan holde skarpe og klare i længere tid. Dette skyldes, at pigmentsprederen får mulighed for at sprede sig perfekt på overfladen, så den får et mere ensartet udtryk. Og det er altså en stor fordel, hvis man for eksempelvis vil have trykt et logo, billede eller anden grafik, hvor detaljerne er vigtige. Processen starter med at oprette en digital fil af det billede, du vil udskrive. Herefter bliver billedet printet på folie, og så kan den overføres på tekstil via en almindelig transferpresse. DTF-teknologien gør det muligt at trykke på forskellige typer materialer. Det kunne for eksempel være almindelig stof, men også læder eller andre materialer, som normalt ikke er egnet til de traditionelle trykteknologier. Når man har flere valgmuligheder inden for materialer, så giver det større fleksibilitet og åbner muligheden for at være mere kreativ og tænke ud af boksen. Har du lyst til at vide mere om, hvad DTF kan gøre for dig og din virksomhed, så er du mere end velkommen til at kontakte Tekstryk.